Halløj og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag der spiller vi sådan en challenge, der hedder, ja hvad kan man kalde den? Upgrade Station Only Challenge. Måske. Det er sådan, der kommer de her upgrade stations, og de er sådan umiddelbart ret ubrugelige, fordi de er volddyre at bruge. Men vi tænkte, vi vil gerne lave en challenge med dem, for så får vi dem ligesom brugt på en eller anden måde. Så det der med det, det er, at vi må kun bruge våben, som vi har opgraderet. Hvis vi finder et våben, så skal det igennem en upgrade station, før vi må skyde med det. Og det var lidt svært, fordi det er svært og svært. Det gik faktisk fint nok. Det var bare meget langtrukken, fordi man skulle grind meget hver game. Man skulle farme det meget. Og når man har nået at farme så meget, så er der ikke så mange tilbage. Og det er lidt uheldigt. Altså, det fungerede fint nok. Det var måske bare ikke... Det er sjovt nok også at prøve, men det er ikke noget, jeg kom til at prøve igen. Kan jeg sige sådan, fordi det var lidt meget. Jeg spiller sammen med Zagi og Funduck, og de nåede at spille lidt ind i dit øjne. Så. Ja. Jeg ved, der ved ikke, hvad jeg skulle sige med det. Nå, men endnu en gang med videoen. Både kønne i nightshop, så er jeg så bare super dejlig. Så kan være, at I skal have nogle fine Halloween skins. Jeg har købt det her. Den er fin bjørn her. Så nu har der været så mange bjørne, og jeg tænker, den var også sidste år den her, men jeg vil gerne have en af dem. Og den kan jeg bedst lide. Så den købte jeg. Og så skal jeg også lige sige tak. Går jeg lige herinde. Op. Hvad hed det skin? Ja. Jeg fik det her skin af sejleren. Så tusind tak for det. Det var sådan, at lige pludselig var der mit inventory. Der poppede ikke nogen gave op. Det buggede lidt, så jeg tænkte, jeg kom til at købe den her med en fejl, eller hvad fanden skete der? Men jeg fandt ud af, det var ham, der sendte den til mig. Så tak til ham. Men lad os komme i gang med videoen. Hey, gøtter! Halløj. Hvad? Planen er... Ja. Man må ikke skyde med et våben, man ikke har upgradet. Okay. Alrighty. Vi vandt første game. Super. Men ingen havde troet det. Vi havde ikke engang selv troet det. Alrighty. En bjørn. Ja, men jeg tænkte, nu er der så mange bjørn, og jeg havde ikke nogen af dem. Nu vil jeg gerne have en. Led os til stedet med de mange pallerkøn. Det er måske en god idé, faktisk. Ha, Palleman! Palleman! Jeg ved ikke, om pickaxene kommer med. Nå, der! Det var noget fantastisk shit ude. Okay, der... Det ligner, vi bliver contestet. Ja, kønne, det var ikke godt, det der. Det var Zagi, der sagde, jeg skulle vise, hvor der var pallerne. Det er nok det værste sted, du nogensinde har valgt kønne. Jamen, vi sagde paller. Der er faktisk... Det er godt valgt kønne. Der er rigtig mange paller her. Rigtig mange mats. Du er bange for mig, så så meget, Zagi. Nej, men det er ikke noget, en gyde. Nej. Men det er ikke noget, der sker noget, hva'? Ej, det er bare fordi jeg fucking mærker. Det er fordi, den lugter. Det er på grund af de her farlige motorsave her. Jeg skal måske også farme noget andet end 3 tubbjørne. Jeg lige glemt. Ja, jeg skal måske finde et våben. Det skal jeg også. Ja. Det er faktisk også godt kaldt for nok. Det kan jeg godt se. Prøv lige en grøn RPG. Okay. Den blå RPG incoming. Ja. Hvad skal man så bruge? Er det 100 hver, hvis det er fra grøn til blå? Yes. Tror jeg, ellers er det 150. Ja, fra grøn til blå... Ja, det er 150. Fucking ild. Hvor er upgrade station hen? Jeg ved, jeg er der ikke et eller andet sted her. Men du sagde, der var en. I møllen. Ja. Men der er der da også. Men jeg ved da ikke, hvor. Ja. De stadigvæk efter os. Ja, jeg må lige... Jeg har fundet den grønne stol. Og I bare skrevet? Ja. Vi skal jo ikke fight dem, men vi kan jo ikke skyde igen. Jeg har skjold, by the way. Det er hele banden. Ja, selvom Funduck, han kommer og jeg kunne igennem det der. Altså, de følger jo bare efter mig jo. Nej! Lorte pis! Gå dog væk med jer, I dumme orginokker. Jeg håber lige, de kommer med mig. Jeg må ikke... Ja... Tilbage. Nej, jeg ved ikke, hvor den er derinde. Altså, jeg ved, der er en der. Men jeg ved ikke, hvor... Han skal holde. Nej, der er bare en cirkel omkring hele tiden. Ja, det er jo sjovt, det der. Den står måske... Det ved jeg ikke. Den står ikke den. Der er ikke. Er du 100? Nej. Nej. Ligger der. Stol, han op på der. Det er næsten lige der. Og det kan tank jeg også op på der. Den vil jeg gerne. Okay. Ej. Vi kan godt bytte bagefter. Jeg skal bare lige... Bare det sådan, så jeg kunne ikke holde. Hvor vi bliver rebootet, der lå en blå Famas. Ja, den har jeg ikke råd til. Så hælder op på den grå SMG. Jeg har 30 stykker. Lægger det op ved stationen der. Ja, boys, jeg kommer nu. Jeg har lavet Funduck. Yes. Ikke nogen mats tilbage. Jeez. Der skal også noget mats. Ja, nu kan jeg bruge alle mine guns. Ham der ramte 60 skjolden. Ham der ramte 20 skjolden. Måske lige en. Ja, jeg skal også hjælpe mats. En nok. Nice. Sådan. Nemt. Høstet om. Jeg nokkede en med en nade. Jeg ved ikke lige hvor det var. Der er en af noget skjold over. To tilbage. Det går han op. Er det et game winning moment? What the fuck? Ja, der er en tilbage. Han døde ham, da jeg kåbede. Nej, jeg har kun lige fået... Han har 30 HP om. Pickaxe! Jamen, den har vi ikke opgraderet, Zagi. Pickaxe! Jeg har ikke engang spillet det her spil. Jo, du har Funduck. Nej, jeg har kun lige fået min våben nu. Oh, pickaxe, mate! Funduck så ikke det eneste enemy. Nej, jeg gjorde ikke. Virkelig. Godt lavet, Funduck. Jeg så det, måtte jeg ikke skyde, altså. Godt lavet, Funduck. Very well done. Det var sgu et job well done. Yes. Funduck carrier holdet. Lo. Altså, helt ærligt til lige. 2 streakers. Det vil push med hen. Nej, jeg kan stadig ikke skyde. Jeg har ikke nogen... Nej, nu stopper du ikke så hurtigt. Det er fordi, at jeg vil gerne have deres loot, inden de får for godt loot. Nå, ja, nu skal vi lige kunne... Men jeg skal have 150 før mig. Altså, ja, same. Jeg mangler 49. Hernede er der også en station. Du godt lige kan låne mig et stykke med tanden. Et stykke? Okay, så kun for det dig. Værsgod. Der er lige et stykke der. Ikke bruger det hele på en gang. Nej. Okay, så kan jeg smide min grønne pistol, jeg kan skyde med for at få en grøn pistol. Kan du så bare smide din, og så kan jeg holde den her, så skal jeg løbe tilbage? Nej, kønne, sådan fungerer det ikke. Jamen så, okay. Sådan. Jeg skal ikke snyde her i selskabet. Okay, så skal jeg lige hen til den anden station der, så kan jeg opgradere min pump. Så finder jeg så... Hvordan? Åh, en blå kiste! Den bliver dyrt opgraderet også. Ja. Den ligger her, den er her! Kan man ikke? Man kan ikke smadre den. Okay, nu tester jeg lige ved at smadre den. Hvad der, lol? Den hvad? Hvordan var den? What? Den blev ikke smadret. Okay, det ved jeg ikke, hvordan den ikke var der sidst. Vi er blevet skammet. Er det ikke 100% spawn rate, eller hvad? Det kan det godt være, det ikke er. Hvordan? Altså, man kan ikke smadre det under den også. Altså, han... Jeg nåede ikke at blokke af det, tror jeg. Jeg synes, det lignede, at han skød igennem, men... Han er da voldsom af den sniper der. Han død. Nice. Okay. Den må jeg jo så ikke bruge. En lille sniper. Han skal lige gennem upgrade-maskinen. Skal jeg? Er det trickshot-materiale? Du kan godt tage den med, hvis du lige kan holde den. Har I fået lov til at fisk? Det har vi da i hvert fald. Ja. Den er ikke opgraderet. Det er alt andet healing, du finder det heller ikke. Jamen fiskestang, den må du ikke bruge, den er ikke opgraderet. Det er en næse sgu da heller ikke, den må vi da godt bruge, de fjollede hoved. Jamen næse... Der løber nogen bag dig. Healing er heller ikke opgraderet. Hvorfor skal der altid være nogen på mig? Hvorfor er det altid på Funduck? Men ja, så skulle der... Hvorfor... Jamen han kan da bare ikke lade være med at skyde, altså. Tag det roligt. Det er det bedste på jorden. Så kommer du også med. De har en RPG. Den skader 19 som Funduck vil sige. Det er da nok det værste, jeg nogensinde har set i mit liv. Så jeg hader folk. Ja, det er lige på mig nu. Jamen, der er lige over dig, jeg har ikke noget skjort kønne. Okay. Ja, okay. Fedt spil. Oh my god, det er skjort. Oh my god. Okay, der er no way. Og det var sidste hold. Wait, det var sidste... Nå, de pusher bare ind i zonen. Super duper. What the fuck? Okay. Har du det godt, Funduck? Yeah. Nej, men det er bare... det var hele tiden på kanten til ikke at have noget som helst. Fordi så opgraderer du, og så har du ikke nogen mats, så har du et dårligt våben, men du har ikke nogen mats. Så prøver du at få mats, så kommer der nogle pusher, så bruger du alle dine mats, og så bruger du alle dine skud, fordi du ikke har... Puh, ja. Det er jo derfor, at det er en challenge. Det er jo derfor, du skal tænke sig. Du skal jo virkelig, vurdere Funduck. Ja. Er det her worth at opgradere min skar? Er det worth at bruge 900 match på det her? Så det var ikke worth. det var overhovedet ikke worth. Det hvad? Her er cool faktisk. Det er for fans. Jade. Jeg får en lille pistol. Super. Det her er bare lyst til at upgrade. Vi leder. Kigger og kigger. Et minut til zonen kommer. Holy. Funduck synes, vi skal til at løbe. Jamen, så må han løbe selv, må han. Hvor er den henne? Jeg ved det ikke. Det er det, jeg siger. Der er ikke nogen her. Det er de her mænd, der står der en på mit map. Ja. Hvorhen er, hvorhen er den på det map? Altså præcis. Lige der. Hvorhen er den i frenzy? Der går folk derovre. Og ved fiskestangerne er folk. Ja, der er en lige på. Ja, hvis jeg mener du? Ej, Funduck bliver læset igen. Funduck er sur. Nuggets! Funduck vinder! Kæmpe base! Ja, jeg skal lige over til den upgrade station der. Jeg har ikke noget at skyde med. Nej, det har jeg heller ikke. Hvis den var spawnet selvfølgelig. Det går den ikke at... Den er her. Okay, så er det mig, der skal gøre. Ej, vent! Weapon upgrade! Det kommer lige om snart, Funduck. Der kommer Funduck. Kan du komme bare lige ind, måske? Ja. Så kan jeg næse ham over. Ja, jeg kan ikke. Noget ved en, men ja. Ja, det skulle jeg tænke. Bare tag det fedt oven her og kom ind. I oven over os nemlig. Han har vores vægter. Jeg har trappen her. Oh my god, han er lige her. Ja, han er sjovt. Ja. Ej, det er uheldigt. Okay, det går godt, vi skal løbe lidt mere sammen også, Funduck. Hvad mener du? Det er anden gang, vi ikke løber som et squat, og så bliver du pushet af et eller andet hold. Ja, og så går I bare... Så må du løbe væk. Det bliver jo ikke nogen våben for helvede. Løb væk, når der er to på mig. Jeg kan jo ikke andet end at boxe. Eller fight. Eller gemme dig nede i det græs der. Ja. Jamen, jeg tilder ikke på... jeg tilder på jer, fordi I er oddere, mand. Kæmpe oddere, faktisk. Odderbanden. Nå, vi skal til... Ja, okay, nu skal jeg se. Vi nok begynder at græde. Selvfølgelig, der er to hold deroppe. Ja, vi kan ikke... Lader den i midten. Nej, der er ikke nogen upgrade. Er der ikke nogen upgrade? Nå. Nej, vi kan jo ikke få nogen på dem alligevel. Jamen, så kan vi lige få nogle mats. Ja, ikke spawn, men vi kan da lige og lidt... Nu synes jeg, du brokker dig igen, Funduck. Funduck, du er meget brokkende lige. Jeg vil gerne, jeg vil lige hoveddum. Men PK mod to hold. Og så window. Hvorfor døde jeg? What, mate? Jeg er bare uenig i de taktikker, I kommer med, altså. Jamen, vi skal da have noget tal, så vi kan upgrade. Hallo! Ej, ikke brokken. Ej, sådan her hold spiller. Ej, ja. Hvordan fanden er det så langsomt, at man kommer ind i båd? Jeg bruger 10 sekunder på at kigge på den anden skærm på at se, hvor der er en upgrade station, og så er han stadig ikke inde i båden. Skal vi have brokkerhovedet med? Hvorfor har vi ham der med? Fordi... Ej, hvor er I tavlige, mand. I mobber sygt meget, mand. Det er godt for nok. Nej. Nå. Ja, du er glad i dag. Ja, du er så glad i dag. Jeg har fundet lidt skjold til dig, du er så glad i dag. Værsgo ud. Jeg skal ud og røbe. Ja, man kan jo ikke liste, når der er en, der bliver ved med at kakke. Røber bare det, vi må, og det vi nu behøver. De hører også, når du sidder og synger på den måde. Nu ligger mørket over land i byen, så over alle mand. Jeg vil høre på det der. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Nu gælder det bare om at søge alle bygninger her omkring. Der bliver bygget ud på der en, der bygger highground. Åh nej. Er det jer, der bygger for mig? Åh nej! Nej, hvor er den bedste? Jeg var der! Jeg er løbet. Jeg er noget ikke på mit kort. De er bare inde på mig. Ja. Hvordan er den bedste, jeg var der? Come on, man. Hvor er det lige en skratsband her omkring for dig? Ja. Se, det er lidt ærgerligt, man ikke lige kan finde den der. Ja, jeg ved. Og når jeg siger dit smarte kort der. Der er ikke nogen i Lazy Lake. afkigger dem i zonen. Der er en lige siden af mig. Har han set mig? Hvor er han? Rigtig store fan af mig, dem her. Du har ingen trapdown? Åh. Nej, så havde jeg brugt den. Jeg fangede ham, jeg ramte ham med en pisse, der jeg fik ud i zonen. Kæft, du er dygtig, mate. Ej, du er god. Rakker en, der hedder en pickaxe. Probably the best gamer in the world. Jeg kan godt lige ramme ham med min fiskestang, jeg får ud i zonen. Altså, han prøver virkelig, virkelig meget ham der, mod nogen, der ikke har våben. Han vil vinde. Det vil han. Stadig rundt ud, tror vi. Altså, han er meget besluttet på for dig ved graven, tror jeg. Nej, så er han ikke hans liv. Det kunne du se, han ikke havde. Jeg tror, jeg popper ind med. Så vil jeg kratte imod til ham. Kør ham ned med en båd, hvis det skal være på den måde. Altså, jeg gider fucking ikke æde dem nu. Ej. Hvor er det for ulækkert. Hej, det er min kæs. Hvem køber kassen tørt? Er det roulade? Nej, det er sådan nogle... Det er fordi, jeg ikke har flere gifler, så tænker jeg, så må jeg lige prøve noget nyt. Jamen seriøst, jeg forstår altså ikke, hvorfor folk... Kan vi kigge ham der? Helt ærligt. Jeg synes, du er klap. Høj. Kan vi kigge ham der? Jeg var muted, det kan I set. Sådan var det også i min klasse. Der var en, der gik og sagde... LOL. Og vi andre var sådan, altså prøv at høre, hvis noget er sjovt, så griner man, så siger man ikke LOL. LOL, så staver man det. Det var så åndssvagt. Men så kiggede vi også til mig selv bagefter. Jeg kan huske, alle i min folkeskoleklasse gjorde nar af mig, fordi jeg hørte på dubstep. Dengang det lige kom ud. Så gik der også de der... Nej, jeg har aldrig... Jeg ved det, jeg hører ikke musik. Det er noget tysker musik, det der, ja. Nå, jeg hører ikke sådan noget. Jeg hører ikke musik. Og så lige, jeg begyndte at høre lidt musik. Jeg begyndte at høre soundtracket fra Undertale. Det var godt. Ja. Det er sådan et specielt spil. Ja. Jeg begyndte at høre musikken. Ah, det er godt. Jeg skal lige huske, at jeg må bruge min shotgun. Jeg kan bruge min AR. Sådan. Jeg har metalnoktor på det her nu. I'm coming back. Wait, der var en her et eller andet sted. Hvor er han nu hen? Ja, han er en af nokt. Hvor fanden kom han derovre? Der kommer et andet skud med en RPG efter mig. Han er bare nok. Ja. Nice, så der er vel en tilbage. Cheese, og så en masse tal. Ja, det må der være. Cheese? Ja, han løber over syd. Ja, han løber meget. Han begynder at lue. Ja, dum, ja. Så lagde jeg et våben oven i min nade. Der er sådan bag mig. Der lå et våben. Ja, men det lagde jeg, det kan jeg stadig ikke noget af. Okay. Hov. Eller det der træls af, jeg så lige dropper mine gode, eller grønne nager. Ej, det var heldigt. Jeg fik en guldskar. Der er nok kun et andet hold tilbage. Og så os. Ja, det var rebootet. Den må så også være lidt til. Jo. Ja, ellers skal de have mange fisk. Men det tror jeg skal de have. Okay. Jeg lover bare, de er forbi midt i zonen. Er der nogen af der har været her før? Det er et juletræ, Funduck. Der er en stjerne på. Nå, jeg ved ikke, hvor den er. Jeg kan ikke markere. Derovre. Nå, jeg dropper her. Grineren. Kæmpe grineren. Det var så pissegækst, Funduck. Der er tre, der er to tilbage. I am getting absolutely in. Hvad laver han? Væk, der er to tilbage. Det var ikke lige en vældig. Han er ikke med at skjolde ham der. Er den nok? Ja, en nok. Jeg er først lige ham. Det gør du. Han er på mig. Han er på mig. Jeg blod lige her oppe i den boks. Han ramte ikke engang for skjoldet. Ja, han brugte på mig. Jeg ramte ham ikke engang for skjoldet. Det er voldsomt. Han er ikke med skjoldet. Hvad i alt? Jamen, jeg rammer ham... Altså, det der laver han lige en bimse. Jeg rammer ham 3 gange. Jeg tænker, 1, 2... Jeg kan godt ramme ham en tredje. Jeg hørte ikke lige, at du var at du også ramte ham på skjold. Det var fordi, at før da jeg ramte ham, der var han helt blå. Nå. Jeg tænker, at han laver lige en bimse. Jeg rammer for 20 skjold. Nej, ikke dig. Jeg rammer. Nogen er 50. Ja, okay.